Velkommen til Norge. Vi starter heroppe i dag, fordi at jeg skal ud og kigge på et kit til min 207'er. Og det eneste sted, jeg kunne finde et, man skal købe et sprit nyt, det er her i Larvik. Så vi skal lige have ringet til ejermanden, se om han har tid til at mødes. Så. Hallo. Det er Martin. Morgen. Hej. Vi skulle lige kidnappet i Nordmand. Det bliver stående der, så. Fuck, det går op ad bakke der. Jeg håber ikke, I smutter nogen steder. Jeg ser mig også bare inde bag ved alle ting der. Hold da kæft. Så holder der lige sådan en fin BMW her. Se som lidt. Okay. Vældig hyggelig fætter. Det blev ikke til reservedel med hjem den her gang, men vi tager sgu den her vej her. Jeg kan ikke finde rundt her. Han accepterede prisen, eller hun accepterede prisen for det jeg vil have, og på grund af det udlandsk, så var det lidt svært det med konto, så skal jeg have nogle penge. Og så kommer vi tilbage om 14 dage, og så ændrer vi det. Og så tænker jeg, at vi skal hjem og gøre det pænt til den tid.
passer med, det er lige op til min 14 dages ferie, så jeg har et lille ferieprojekt der skal laves. Ja. Så I får ikke lov at se, før at jeg får det med hjem. Sådan det. Nogle af jer ved nok allerede, hvad det er for noget. Jeg har snakket om det med flere, så ja, vent se, det bliver sjovt. Så længe politiet de ikke synes, det ikke er sjovt. Fordi det er... Ja, jeg må se, om jeg kan få noget godkendelse ved synshallen, så jeg kan få lov at køre med det på. Men fuck det. Vi prøver. Fungerer det ikke for politiet, jamen, så må vi skifte tilbage til original. Det er lige meget. Måske sådan lidt for meget brede. Ja. Nu vil jeg ned og se, om jeg kan finde mit hotel. Og så må jeg jo se, om mine kollegaer de dukker op på et eller andet tidspunkt. Om vi skal ud og noget at spise. Og så tager vi færgen hjem til Danmark i morgen. Den her tur har heldigvis ikke kostet mig noget, fordi at jeg har været på løn. Jeg har været i Norge og arbejde. Så det var bare en lille sidetrip. Ham jeg skal købe fra, han bor heldigvis her i Larvik, hvor jeg også skal sejle fra, så det var dejligt nemt. Så, men det kan godt være, at jeg ikke fik det her med hjem, men jeg har fået at vide tidligere i dag, at der er kommet 2 pakker til mig derhjemme i Danmark. Så det skal vi hjem og kigge på. Jeg ved, hvad det ene er, og jeg ved muligvis også, hvad det andet er. Udover at der lige kom en stor pakke fra Autodok af med servicedele, oliefilter og den slags ting. Så er der kommet en pakke ind fra Jysk Autoudstyr, som jeg glæder mig til at se. Det er noget Alpine, den nyeste model, som ikke er sponsoreret. Og så er der muligvis også kommet sænkningssæt. Jeg kan ikke lige huske mærke, men finder ud af, når vi kommer hjem. Hvis jeg kan finde rundt i den her fucking by, vi har. Og så kan vi... der må vi ikke køre den der. Der holdt amerikaner derovre. Ja. Jeg tænker bare, vi... Hvis ikke vi ses lige snart op på hotellet, jamen... fuck, den vej må jeg ikke køre. Satans også. Dum dansker i Norge. Kan ikke lære at læse skilte. Så må vi køre den her vej her, ved jeg. Ja, vi ses enten op på hotellet, eller ellers så ses vi nok i morgen. Enten på vej til færgen, eller i Danmark. Så jeg er hjemme. Velkommen hjem. Det blev ikke så mere film i Norge, så nåede på værkstedet, og der kom pakker. Så lad os sætte jer over på bordet, så begynder jeg at pakke ud fra bagagerummet af. Så kan vi jo lige se, hvad der er, før vi begynder at installere noget. Så ja, vi har lidt service, vi skal have lavet på besøgen. Og så har vi fået nyt Alpine dashcam fra det, der hedder Jysk Autoudstyr i Viborg. Og et sæt nye HR
fjædre. Det kan ikke zoome på. Sådan her. Så vi kan få forsøgen lidt ned. Lige nu der kører vi Yamaha Monster Truck. Og med de fjædre her, der skulle vi gerne komme omkring 40 mm ned. 40-45 mm. Ja. Så og Alpine dashcam venter vi lidt med. Så tænker vi får åbnet porten. Og så får vi startet motoren op, fordi vi har en motorrens, vi lige skal have kørt igennem oliesystemet, før vi tager olien af. Så jeg finder det frem, jeg skal bruge til at tage olie af. Og får lige tjekke op på, at jeg har nok olie. Og så får vi bakket bilen til porten, får den startet op. Den skulle meget gerne være varm nok. Og så får vi hældt det her motorolie-rens i. Og så skal den stå i kvarter. Og så er vi klar til at tage olien af. Vi skal filter for at åbne op for ventildækslet. Og så ny dæksel, eller ventilpakning i. Ventildækselpakning. Nyt oliefilter, nyt olie. Og så skulle vi være kørende igen. Så løfter vi bilen op, og så får vi skiftet fjeder. Så man er service vigtigst. Så kommer tilbage lige om lidt, når jeg lige har fundet det, jeg skal bruge. Og så tager vi den derfra. Okay, så jeg har fået fat i det her Goodyear. Angiveligt så er det blevet sendt hele vejen fra Spanien af. Der står 300 ml til 5 liter olie, og vi har en 300 ml flaske, og vi har 4,5 liter olie i bilen. Så jeg tænker bare, at vi bruger det hele. Så vidt jeg lige kunne læse på frem til, så skulle der ikke ske noget ved det. Så det... Så vi kan ramme. Ja, se, vi spiller allerede. Og bare lige for at få det på det rene, så YouTube-politiet derude ikke sidder og brokker sig. Intet af det, der er vist i den her video her, er sponsoreret. Det er købt primært igennem Autodoc, og så selvfølgelig Jysk Autoudstyr i Viborg. Og så klokken den siger 13.22, 13.25, så cirka 13.40. Der skal vi have taget olie af. Men nu prøver vi at lade den stå, køre lidt, se hvad der sker. Prøv på at lort ikke springer i luften. Se om den der tikke lyd, den vælger at stoppe. Ja. Vi ses om et kvarters tid. Hvad satan? I også har noget. Nå, så har vi fået kørt olien igennem. Hvad fanden? Og en flæk hentet ind. 2 sekunder, så kommer jeg tilbage. Og goddag igen. Ja, fået kørt olien igennem uden problemer. Så nu for satan der. Så skal vi lige se, om vi kan få det tappet af også. Den sad ikke særlig stram, kan jeg så fortælle.
Og det er garanteret pisse fucking varmt. Det er lort her. For satan. Nå, det gik jo meget godt. Jeg tager lige olie for olieproppen. Ad olie ud over alt nu. Så kan man sige, at fordelen ved at have trækolie, det er, at det suger kraftigt med ned i, lige så hurtigt som det falder ud. Der er nogen, der har forsøgt at lukke det af med flydende pakning, i stedet for bare at give det en fucking o-ring. Den er magnetisk. Nej. Ja. Så må vi se, om vi har fået en ny o-ring med til, eller ikke en o-ring, en ja, jeg ved ikke, hvad det hedder, pakdås, messing, pakdås. Ellers så har vi nogen til at lægge. Så. Hvor sidder oliefilter, så den her satan her. Det er luftfilter. Godt nok et eller andet, der er griset med olie. Lad os se, om vi kan finde. Hvor fanden har de gemt oliefilter hen? De plejer at skulle sidde på den her side her. Der sidder det. Okay, så vi skal... Åh shit, det var lyset. Det var jeg skulle have vendt om. Så vi skal pille hele indsugningen af igen, og det har jeg næsten lige fået gjort. Det var det irriterende. Nå. Kan vide, om det måske så har været... Jeg ved ikke, hvor meget I kan se. Men der er fuldstændig pløret ind i olie der. Nej, det er sgu da ikke olie. Det er et underovnsbehandling og skidt. Nå. Jamen, så er jeg knap så bekymret. Jeg ved, der er noget olie, fordi at... Jeg har skiftet en... Okay, I kan ikke se en skid der. Okay. Deroppe. Der er noget lidt. Vi havde nu taget o-ring på en pakdåse. Der har vi sgu et filter. Nu vil jeg hernede, så kan vi lige se, om det er blevet vådt at køre. Det er det ikke, og det er endda koldt. Så det er nok en god idé at få den sat herned. Men der er stadig den også godt dækket af for vind og vejr. Når man lige kigger op, så er der faktisk ikke rigtig noget af det, der sidder heroppe, der er blevet vådt her at køre ud i regnen, så det er godt nok. Jeg har lidt poppet rust der, men hele det er vildt nok glad. Det er sådan lidt ligesom med BMW. Du kan bare lige bolde den her af, og så kan du tage hele fucking fronten af den. Det er vildt nok. Den er faktisk bygget lidt som en racerbil. Det vidste jeg ikke. Og så kan det se ud, som om vi har lidt skygge, vi så lige får utæthed her et eller andet sted. Så går jeg skal fleksrør på et tidspunkt. Men kunne også være, at jeg bare skulle sætte en downpipe på, og så ren, eller ikke ren rør, men Miltec på resten af vejen.
#Miltech sponsor. Sponsorerer lige et udstillingssystem til en GT eller G10'er. Gammel duplex udgang. I forhold til fremtidige planer. Så. Men er der lige lidt, vi skal have slået ned. Og det er altså... det er fordi det er... Ja. Det er hele det stykke her, det skulle være kollisions... jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Men det skal tage hele stødet, hvis vi kører på nogen. Gider mig lidt lort, der sidder på min kaliber, om det bare er undervognsbehandling. Eller om det faktisk er lort. Fuck, hvor er det pløret, mand. Der er noget at se til. Der er nogle nye bremser på. Og det skal så lige siges, det er første gang siden vi fik bilen, at jeg har været inde under den og kigge. Så jeg har vist, vi har ligget på jorden og kigget den under, da vi købte den, men vi har ikke de steder for at se det op i motoren, så jeg har ikke vidst, hvor meget der har været før nu. Så, men ja, det ved vi nu. Jeg ved sgu ikke, om vi vil være med til at skille indsugningen ad. Det er jo egentlig bare det plastik deraf, og så skal vi have den her gummimang. Hvad fanden hedder det? Silikonekobler af, og vi skal have taget luftfilteret af nedenunder. Ja. Og så kommer vi ligesom ned til oliefilteret, så jeg tænker bare, at jeg skiller det ad selv, og så tjekker vi ind lidt senere. Så ja, nok snak. I gang med arbejde. Så har vi fået oliefilter ud, og valgt lige at tage ventillægsel af, fordi jeg har en ny pakning til. Og så kunne jeg lige få tjekket op på kæden igen. Vi har ikke haft noget skældet, siden vi fik den. Men kæden ser ud til at være blevet skiftet relativt for nyligt. Så det skulle ikke være et problem. Og ja, jeg ved sgu ikke, hvad jeg skal sige. Jeg synes ikke, det er fordi, det er så slemt igen med skidt. Jeg synes, der er, hvad man lige kan forvente. Derimod, så synes jeg godt nok, at oliefilteret, det er fyldt op med lort. Prøv lige at stille jer ned her. Der er godt noget plads på bordet her. Så får jeg lige en lampe her. Og så jeg får den til at... Der var den. Fokusere her på. Altså herinde der er fyldt op med lort. Så det var vist på tide med et olieskift. Og et filterskift. Så nu får den ny ventildækselpakning. Og den får ny oliefilter, nyt olie, og ja, så fik den jo så lige en skyld. Så nu håber jeg på, at den kan klare sig ind til næste service, bare med det. Fordi så kan jeg få tid til at bestille intercooler og adapter til trykuret, og hvad fanden skal vi ellers have? Opgraderet trykrør. De her gummi fandene her, som Peugeot
Altså, de er bløde af helvede til, og Gud ved, hvor længe de har siddet der. Og nu fandt jeg så olie i... Jeg har fået tørret det meste her. Der er olie i indsugnings... eller i trykslangerne. Og jeg tror ikke, det er turboen, der... nej. Turbohjulet, det er... eller møllen sidder solid fast, så det er ikke fordi lejet det er færdigt. Så jeg tænker, at det muligvis er sug fra ventildæksel af. Så det... altså der er ikke... skal vi se, hvor fanden sidder den egentlig hen? Udsugningen til det. Det er egentlig et godt spørgsmål. Sidder den færdig? Nej, det gør den ikke. Den sidder her. Et eller andet sted. Der. Der er et rør ind. Ja. Så det er nok begrænset, hvor meget olie den får eller skældt ud af luften. Så jeg overvejer at få købt en catchcan her til, sådan at vi ikke får så meget olie tilbage igennem indsugningen. Jeg ved, at Ford de laver en stor catchcan. Den tager hele den originale indsugningsplads mere eller mindre oven på motoren. Problemet med det er så, at vi fylder mere i motorrummet, så vi ikke kan komme af med varmen. Og lige nu står jeg et eller andet sted imellem og skal skære hul i motorhjelmen, eller lave hoodlift. Simpelthen få lavet en klods, jeg kan sætte herinde imellem, eller købe en klods, jeg kan sætte herinde imellem. For at få lidt mere luft ud af motorrummet, fordi det bliver sgu lidt varmt her om sommeren, når vi holder i kø. Og eftersom CSA har stor træf til august, så kommer vi højst sandsynligt til at holde i kø der. Ja, jeg ved sgu ikke. Det næste bliver jo så, at jeg skal have rykket tandrør. Hvorfor de falder ned helt? Nå. Det næste bliver, at jeg skal have rykket tandrørene op. Men jeg har åbenbart ikke den rigtige nøgle. Jeg ved ikke hvorfor, men 14 det er åbenbart ikke den mindste til tandrør. Så jeg skal købe mig en, tror det er en 13 eller en 12'er. Jeg ved det sgu ikke. Men se hvad de har i T. Hansen eller Biltema. Vi er jo store fan af Biltema her. Så ja. Jeg tænker, jeg vil få lige gjort det sidste her ren. Og så vil jeg få sat en ny ventildækselspakke i, få lukket for låget igen, få samlet motorrummet, få sat oliefilter i, og så får den sgu en ren gang, eller en frisk gang olie. Og så hopper vi under bilen. Jeg ved ikke lige, hvad klokken er blevet nu. Men eftersom det stadig regner udenfor, så tror jeg ikke, at vi tager til træf i aften. Jeg gider ikke stå udenfor i regnvejr. Ja. Så vi laver bildag. Sådan bliver det.